Okay, så på den her video, der gør jeg mig klar til dans, så håber jeg, I vil følge med. Okay, så nu har jeg lige fundet det, jeg skal på. Jeg kan lige vise jer det. Okay, jeg skal starte med at have de her sådan Nike Pro bukser på. Så skal jeg have denne her Nike langærmet bluse her, træningsbluse. Og så skal jeg have den her på, fordi det er sådan ret koldt udenfor. Så ja, så det klæder jeg lige op til. Okay, så nu er jeg simpelthen klar til dans. Altså, jeg skal ikke lige have den her på, når vi træner. Der skal jeg bare have det her på. Så nu må jeg lade mit hår, men det skal min mor sætte. Nu ser jeg sådan nogle 2 flætninger herude siden. Så ja, jeg vender tilbage, når hun har flettet det. Så nu har jeg lige fået sat mit hår. Og her lige om lidt, der skal mig og Thea til at lave smoothie. Jeg glemte lige at filme dem, men de er her på smoothie. Vi har lavet dem. Okay, så nu pakker jeg så lige de ting, jeg skal have med derover. Okay, jeg skal have de her sko, den her taske til min telefon og min smoothie. Det var alt for den her video.